Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no. Hej, Denne Mette. Så er der lige en lille hilsen her fra regn og blæst og ja, det er læsevejr. Grunden til, at jeg ikke sidder hjemme og læser lige nu, det er fordi, jeg lige har været på stationen og afleveret min yngste pige Louise. Hun har været hjemme i weekenden og havde en ekstra dag. Så alligevel så har jeg faktisk nået at få læst halvt igennem De Fortabtes Ø. Jeg synes, den er rigtig sjov. Og jeg skal lige ud og gribe lidt, jeg kan spise i aften og så videre. Meget nemt. Og så skal jeg hjem og læse. Så vejret passer til det, og jeg er klar. Så god læsning. Hej hej. Denne Mette. Jeg sidder i bilen. Det er min mand, der kører. Vi er på vej til IKEA. Blandt andet fordi, at jeg skal have en ordentlig læselampe, så jeg kan læse om aftenen. De sidste 4 år har jeg læst elektroniske bøger, og der har det ikke været noget problem med lys. Men nu når jeg læser papirbøger, jeg kan sgu ikke rigtig se om aftenen. I går på første dag fik jeg læst De Fortabtes Ø færdig. Kommer med en lille anmeldelse og udtalelse om den. Og jeg fik startet på frøken Peregrines Hjem for fortabte børn, sælsomme børn. Og den var jeg helt optaget af. Men det er altså lidt svært for mig at se om aftenen. Jeg har også startet Løvindens Sang. Bare et par kapitler for lige at se, hvordan det går. Så jeg synes faktisk, det går rigtig godt med BookTube-a-thon. Kan måske have mere at gøre, vi er i vores sidste ferieuge, og ikke rigtig har nogen andre planer, inden vi i dag skal i IKEA. Samtidig så er jeg i gang med at teste sådan nogle C-bands. Jeg ved ikke, om du kender dem. Det er nogle, man kan sætte på sit håndled, og så skulle det forhindre, at man bliver køresyg, når man læser. Jeg har aldrig kunne læse i en bil, og jeg har altså testet dem lidt, og jeg blev ikke dårlig. Så jeg tester dem lidt ad gangen, for jeg magter bare ikke at blive dårlig, inden jeg skal i her. Så vi satser på, at alle andre er ude. I dag er det jo dejligt vejr. Så vi satser på, at alle andre de er ude og nyde det gode vejr, og så har vi faktisk IKEA for os selv. Måske lidt optimistisk, men nu gør vi det. Så jeg vender tilbage. Hej, Denne Mette. Ja, så er det onsdag. Klokken er 3:05. Og jeg holder uden for mammografibussen, fordi det er jeg indkaldt til i dag. Sådan er det jo, når man er over 50, så bliver man indkaldt hver andet år. Det skal også passes. Jeg har fået læst frøken Peregrines Hjem for sælsomme børn færdig. Den kommer jeg tilbage til. Så har jeg fået læst første del af Løvindens Sang. Og der er jeg simpelthen nødt til at læse resten. Ej, hvor er den bare fin og god og hyggelig og rar og spændende. Og den kan jeg godt lide. Nu har jeg stadigvæk, den første fornovellen til A Throne of Glass. Og den har jeg med på min telefon. Så hvis jeg lige skal vente lidt her ved mammografibussen, inden jeg kommer til, så kan jeg læse der. Så nu vil jeg kaste mig over det. Hej hej. Hej, Denne Mette. Det er i dag onsdag. Klokken er... hvad er det? Den er 15:53. Det er dag 3 i BookTube-a-thon. Jeg er lige kommet tilbage fra mammografi. Det er også skulle passe i dag. Fint at få det overstået.
Det er vigtigt, at vi passer på os selv. Og det er dejligt at bo i et land, hvor vi trods alt gennem vores skat godt nok får sådan nogle muligheder. Nå, men en lille update på læseriet. Jeg synes faktisk, det går rigtig godt. Jeg startede med at læse De Fortabtes Ø af Melissa de la Cruz. Jeg ved ikke helt, hvad jeg havde hørt den anbefalet på BookTube. Og så ved jeg ikke, så var det sådan noget med køb dem, og så med dem får du ekstra et eller andet, og så køber jeg den. Og den har altså simpelthen været så hyggelig. Jeg er ikke specielt god til eventyr. Jeg er ikke sådan en, der elsker Disney og sådan noget. Det er ikke på samme måde, som jeg ved mange andre gør, men også fordi det er en omvendte verden. Og jeg skulle altså lige vende mig til, at de gode eventyrfigurer, de bor på Auradon og har Uhyret og Belle som ledere af kongeriget, og så har de hver især deres slotte og områder. Og så alle skurkene, de er kommet ud på den fortabte ø. Og det er børnene af skurkene. Og der gik helt sport i det, da jeg nåede halvt igennem. Der var jeg så optaget af at regne ud, hvordan de levede og hvordan. Ja, men det, altså, hvis man har en barnlig sjæl, eller man har nogle 10, 11, 12-årige, og deroppe måske er, så er den altså simpelthen. Jeg synes, det var så sjovt, og jeg fløj lige igennem. God bog. Den næste, jeg læste, det var så den, der startede ved midnatstid. Og det er Frøken Peregrines Hjem for sælsomme børn. Og det var den, jeg synes, der så uhyggelig ud. Og det er den også lidt. Fordi i den her, der er det sådan meget ekstreme, men ja, der er også nogle, jeg kan også lave nogle paralleller. Og ja, jeg har aldrig læst noget lignende. Aldrig. Altså, jeg har ingen referencer inde i mit hoved til, når den ligner, eller den ligner, eller. Den er simpelthen så godt skrevet, og sjov, og nej, ikke sjov, men den er, hvad englænderne siger, funny peculiar og funny haha. Og funny peculiar, det er altså, det er så en speciel bog, og jeg har slugt den. Altså, jeg har toeren, The Hollow City, og den vil jeg også læse, bestemt. Jeg er ikke sikker på, at det bliver lige den her omgang, men det er bestemt en, der kommer til god læsning og let at læse. Den fangede mig rigtig godt, og jeg var helt optaget af den. Den er også for halvstore børn, vil jeg sige, fordi den er altså ikke mere uhyggelig. Så det har altså været en god oplevelse. Så har jeg fået læst den her første del af Løvindens Sang. Den har jeg læst i dag faktisk. Super god. Den har elementerne fra ridderfilm og fra ridderbøger og en for alle for en, og lidt magi er der også begyndt at komme i. Og det er altså også en god. Jeg ved ikke lige, hvad det er for noget med mig. Jeg har ikke sådan læst for den her alders, eller for middle grade hedder det på engelsk, men den har altså også, jeg har de tre andre, jeg købte sådan en samlepakke på Bog og Idés udsalg i foråret, og jeg er simpelthen nødt til at læse resten for lige at se, hvordan det går med Alana og hendes tvillingebror, men især Alana er super, super god. Det er nogle naboer, der snakker. Der skete også det i weekenden faktisk, at jeg fik set en film med min datter, var herhjemme, og vi fik set på Netflix et eller andet, at der kunne man se den 100-årige, som kravlede ud af vinduet, og den har jeg ikke fået læst. Så den satte vi os til at se og holde op. Så det kan godt være, at jeg lige lægger den ind i kategorien, for den må være sjovere at læse. Det vil jeg lige overveje, men den har jeg altså også fået set. Nå, jeg ser ikke så meget film. Jeg har Percy Jackson, det er også en middle grade ungdomsbog.
som jeg gerne vil læse. Den tror jeg går i gang med nu. Og så har jeg lige fået serien med A Throne of Glass af Sarah J. Maas. Og jeg har fået 4. Der kommer en her til oktober. Den tror jeg altså ikke, jeg kan lade være med at gå i gang med. Jeg fandt ud af, at jeg havde ellers sat på min læseliste en e-bog, jeg har med Assassin's Blade og et eller andet, men det fandt jeg ud af, at det er sådan nogle noveller. Så jeg tror, jeg kaster mig over den her. Så jeg får læst rigtig meget. Jeg har også ferie, men så er der, som du kan se i indledningen, så er der IKEA, og så er der det ene, og så er der en måske har jeg også et par opgaver, men pyt med det. Jeg læser, og jeg hygger mig, og jeg synes altså, det er sjovt det her. Og i hvert fald så har jeg fået kastet mig sidelæns ind over nogle bøger, som ville have ligget lidt på min hylde. Så jeg håber også, at du får læst nogle gode bøger. Så ja, det var hvad jeg havde nu. Vi snakkes ved. Hej hej!